Jeg hedder så Bodil Vinding, og jeg har siden juni 2016 været ansat i FAM her i Esbjerg. Jeg arbejder ikke direkte inde i FAM, jeg arbejder med at køre som ST-sygeplejerske. Og det gør jeg i gennemsnit 30 timer om ugen. Det er 12 timers vagter, så jeg arbejder hver tirsdag og onsdag og hver anden fredag. Jeg møder ind klokken 7 om morgenen og gør lige hurtigt min bil klar med medicin og ilt og sørger for, at alt ser ud i bilen, som det skal. Og rigtig tit så får vi en opkald ret kort tid efter, vi er mødt klokken 7. Og så er vi ellers på hjul resten af dagen. Og i gennemsnit så kører vi nok ca. 600 km om dagen. Vi transporterer patienter fortrinsvis fra sygehus til sygehus. En enkelt gang imellem transporterer vi også patienter fra sygehus til plejehjem. Min opgave er at observere patienten under transporten. Sørge for, at de kommer sikre fra A til B. Det kan være sådan noget med at observere hjerterytme. Det kan være at observere vejrtrækning, eventuelt suge dem i luftveje, hvis de har besværet vejrtrækning. Det kan være patienter, der har ondt, der har eksempel store brud, der har brug for at få smertestillende undervejs. Det kan også være kræftpatienter, der har ondt på grund af deres kræft, der har brug for både afslappende og smertestillende undervejs. Men ellers så er min opgave at snakke med patienterne undervejs, hvis de har lyst til det. Mange patienter har også bare lyst til at sove, fordi de har ligget et sted, hvor der måske har været uro. Og det finder man lynhurtigt ud af, når man sidder der i bilen. Hvad er der behov for? Og det er patienten, der bestemmer, hvad vi skal snakke om, og det fornemmer man også hurtigt, når man kører med den her slags patienter. Er det deres sygdom, er det familie, eller hvad er det, de har behov for eventuelt at vende sammen med mig? Og rigtig mange af dem altså slutter med at sige, når vi siger farvel, at tak for en god snak.